Nu kører vi. Det er jo god til fodbold. Helvede, Jørgen. God. Jeg fandt ikke mere. Jeg bliver aldrig god til fodbold. Kom nu. Kan du gå, din lille lortebamse? Hej, Bo! Du røv, Jørgen. Kan du tilbage til rundt og forfærd? Det er ikke sjovt at være rødhåret. Det er ikke sjovt. Det er fandme ikke sjovt at blive kaldt alt muligt. For eksempel jordbærhjelm. For my people in the front, in the nosebleed section. This is for the heads that's robbing the mix. My people in the front, all covered in spit. Batters in the box, top of the pitch. Hilltop hoods, all up in this bitch. And we're the punk leaders. Vamos estos. Hvad, Tobi? Gider jeg jo ligesom min næste, hva'? Sådan nogle gyldne sutter der. Det kunne jeg godt, hva'? Ja. Godt. Ja. Nu er det ved at være tid, Tobi. Yes. Søren? Hvad i hulens navn er det for noget? Det er sgu da næste, du. Goddag. Hola. Hvad siger du? Vamos estos. Ja, de støvler. Hvad? Ja. Vamos estos. Det er Søren glad for, du. Tak skal du have. Vi er så gode til fodbold. Si. Fodbold. Helt mand. Adios. Hørte du det, Tobi? Vi er fandme ude og smadre ham i lortehjørnet, mand. Så, drenge. Så kan jeg godt komme ind. Hvor var Babo? Nu har jeg lidt på det. Og det er lige på det. Jeg købte lige god med hjem. Skal jeg få? Ej, han er blevet god. For satan, han skyder over med de sko der. Jeg må fandme have mig sådan nogle Ike-sko der. Min røv. Jeg var kraftedeme med ondt. Ja, Ja, Tobi, du kan skride hjem, du kan. Giver kraftigt med dig mere, du. Lige sutter. Okay. Tak, Iniesta. Du er sgu min bedste ven, du er. No.